Denne her, det handler om notatteknik. Og det vil sige, at de her notater, de er guld værd. Og hvorfor man taler om det, det er fordi, hvis vi ikke, vores hjerne har en begrænsning. Vi kan godt arbejde med at vi bliver bedre til at huske. Men alligevel så er der en grænse for, hvad vores hjerne kan rumme af umiddelbare ting, som vi skal kunne huske. Så derfor så er de her notater, de er rigtig, rigtig vigtige. Og det bruger vi både, skal jeg lige se her, denne her gang og de 2 kommende gange til at tale om notater. Og det gør det, fordi jeg også har nogle øvelser med jer, som jeg vil vise jer, og hvad forskellen er, også med tekster, som man kan støde ind i. Der er både den her med, selvfølgelig som vi har talt om, at det fastholder koncentration og opmærksomhed, når vi læser. Det vil sige, at vi bliver det, vi kalder aktive læsere. Vi går ind i teksten, og vi ligesom er med i teksten hele vejen igennem vores læsning. En anden ting, som det gør, og det er nogle af de ting, som man forsker rigtig meget i, og der er måske nogle af jer, som allerede har læst lidt om det, men noget af det, man har været særlig opmærksom på, det er, hvorfor har man fået dårligere læser, efter vi har fået tablet, computer og telefon. Og det kan der være mange grunde til. Det kan være, at udbuddet af altså det her med at koncentrere sig om noget, at det er blevet større. Men det viser sig også, at vi faktisk er blevet dårligere. Vi er dårligere til at huske det, vi læser, når vi læser på computer. Ja. Det er det nemlig. Ja. Og det er nogle af de der ting, så det er netop noget af det, man har forsket rigtig meget i. Hvorfor er det nu det, når vi faktisk har, altså for mig at se en gave, altså når jeg tænker tilbage på, når min far han sagde til mig, jeg spurgte om et ord, han så sagde, gå ind og slå det op. Jeg havde det. Men, og nu har man det jo så let, så nu kan man bare skrive det. Men på en eller anden måde, så lå der også noget opdragelse i det, at man blev tvunget ind i at gøre sådan nogle overvejelser, mens man slog op. Og det viser sig faktisk, at det er nogle af de ting, som netop at man mangler i dag. Man mangler det der overblik over, hvad vil det sige at have en ordbog? Hvordan er en ordbog egentlig bygget op? Eller et opslagsværk af en hvilken som helst art. Og noget andet, man så har fundet ud af, det er også, at hvorfor skrive i hånden? Hvorfor ikke bare diktere, eller hvorfor ikke bare skrive? Og der vil jeg altså også sige, at jeg ved godt, at vi sidder på et studie, så det her med, at jeg ved ikke, hvor mange af jer, der bruger lyd til tekst. Er der nogen af jer, der bruger det? Ja. Så man ligesom kan huske, altså man får indtaget de ting, og så skriver computeren eller telefonen for en. Og det er en rigtig god måde at have det med sig, fordi så kan man jo bruge det på en sådan måde, så man egentlig får nogle ord ned, som man kan arbejde videre med. Men egentlig håndskrevne noter, det viser, at det husker vi altså bedre. Og de seneste undersøgelser, de gør på en eller anden måde, så er det her med, at når vi laver de her skrivebevægelser, eller hvad det nu er, altså sker der altså et eller andet i vores hjerne til forskel fra, når vi skriver det på en computer. Så der er i hvert fald nogle ting at overveje der. Og det er jo ikke sikkert, at det gør, at de finder ud af noget helt andet, når undersøgelsen er færdig. Nu må vi se. Udover det, så er det også noget omkring jeres fagtermer, og bruge fagtermerne, få fokus på dem, når vi har med de her ting at gøre. Og så er det igen, at det giver et overblik, og det hjælper til at forstå forskellige sammenhænge imellem de forskellige afsnit, eller tekstdele, eller tekster og billeder.
Jeg glemte lige en enkelt ting her på det her, at det kan virke underligt, at det her, det kan spare tid. Men det kan det i sidste ende. Altså når man sidder med det her og laver noterne, så er det rigtigt, at det tager lidt længere tid selvfølgelig, når de her de skal bearbejdes. Men i sidste ende, når I sidder med en eksamensopgave, eller I sidder til en eksamen, så bliver de her ting guld værd, fordi det er her, I har mulighed for at vende tilbage til noget, som I tidligere har skrevet, og som I ved er vigtigt. Så det er lidt ligesom at prøve sig frem og prøve igen og igen. Og det er jo igen, altså de ting, som jeg nævner nu, det er jo noget, I skal gøre altid og hele tiden. Men det er nogle muligheder, som I har for at samle, for at danne overblik, for at kunne huske de ting, som I arbejder med og læser. Så er der jo selvfølgelig de her ting med at tage de rigtige noter. Og der er det jo, så kan man sige, jamen hvad er de rigtige noter? Ja, først og fremmest så er vi tilbage igen til formålet. Hvad er formålet med denne her tekst? Hvad skal jeg bruge den til? Hvad skal jeg huske? Hvad er det centrale? Og hvad er de relevante informationer? Hvad er det for nogle ting, jeg skal huske? For I kan ikke huske 20 eller 40 sider. Så derfor, så de her ting, de er helt centrale at finde ud af. Og det er der, hvor formålet, det er der, hvor man kan altid sige, okay, formålet, hvis teksten hedder, hvad er læsning? Jamen okay, så giver det måske sig selv, at teksten den kommer med ud på, hvad læsning er. Men hvad skal jeg bruge det til? Hvornår er det her, det skal indgå i den del af min uddannelse, i de ting, som jeg skal kunne? Er det fagbegreber, der er vigtige, eller er det teorier, der er vigtige? Ja. Det var bare mere i forhold til før, der sagde du det der med, at man godt måtte spørge sin lærer om, hvad er det centrale og dit og dat i den her tekst, og hvorfor skal vi læse det sådan. Jeg tænker bare, vil man ikke være den irriterende elev, hvis man spurgte hver til hver tekst? Nej, det vil du ikke. Fordi det er sådan set en opgave, at når man planlægger en undervisning, så skal der helst være en tanke med en hvilken som helst tekst, som jeg præsenterer dig for. Men er det så ikke, men nu kan det godt være, du siger, at man godt må, men hvad så hvis man kommer ud på sådan en lærer, som jeg tænker ikke, at der findes nogen lærer på en pædagoguddannelse, men hvis det er, at man får som svar, at det skal man selv undersøge eller et eller andet agtigt. Altså det får man ud, det finder man ud af via at læse. Ja. Altså. Men derfor så kan man måske sige, jamen det kan godt være så ikke, men så måske omformulere det, hvis vi ikke svarer på det, og så sige, hvad skal jeg bruge teksten til? Det er man ret til næste sige. Ja. Men det er det der med, og jeg ved godt, det er, men det er også, at man må gerne stille et krav til dem, der har planlagt undervisningen om, hvorfor er det denne her tekst? Hvad er det, jeg skal bruge den? Hvad er det, denne her tekst den kan? Fordi det øjeblik, du får svar på det, så bliver det meget lettere at gøre det. Så for eksempel ligesom, at da vi havde om altså begrebet dannelse, så havde vi jo for eksempel 2 tekster, som der handlede om dannelse. Og den ene tekst, den var meget sådan faglig forståelse, hvor den anden, det var mere sådan, du ved, altså almindelig forståelse. Og så kunne man godt sådan tænke, at hvis det var for en tekst, man sådan ligesom havde startet med, så var det jo meget af en gentagelse med det samme. Og det er jo så der, hvor man godt kan være sådan lidt, okay, det er næsten 2 af de samme tekster, vi skal læse. Hvad er sådan forskellen på det her agtigt, ikke? Jo. Og det kunne måske i sådan en situation godt have været meget rart at vide. Ja. Og det kunne også have været rart at vide, hvilken en af teksterne anbefaler du at læse først. Ja, det er sådan rigtigt. Fordi det kan være, at den ene tekst, der giver nogle forklaringer til nogle af de begreber,
som den måske teoretisk sværere tekst, den til bruger. Og det er derfor, I gerne må stille de spørgsmål. Ja. Og jeg vil jo sige, at så kan jeg jo selvfølgelig komme på kant med mange, men det er også fordi, nu har jeg læseoptikken på, altså læsebrillerne på, så vil jeg jo sige, at hvis man så underviser står med udleverer tekster, hvor man ikke kan svare på det her, så er der noget, man mangler i sin undervisning. Ja. Så det er jo nogle af de ting, som der er. Men jeg kan godt følge dig i, hvad hvis nu de siger, om det finder du ud af, når du læser teksten. Det er jo også bare mere sådan en ting, at det er jo ikke sikkert, at de vil svare på den måde, men mere sådan, at de sådan ikke, fordi det er jo ikke, nu ved jeg ikke, hvad der er normalt på sådan et studie, men altså, i min forstand vil det jo ikke være normalt at spørge sådan der, hvad skal jeg med den her tekst, fordi det oplagte svar vil være jo at sige, det skal vi bruge til næste undervisning, ikke? Så det er bare sådan, no, wow, surprise, ikke? Jo. Men det er mere det her med at sige, jamen, og du kan også godt begrunde det, jamen, fordi hvis jeg ved, hvad det er, jeg skal bruge den til, så er det lettere for mig at skrive ud af. Så har du også et argument for, jamen, jeg har altså brug for det her svar. Så det er ikke bare noget, som jeg sådan synes, at du skal svare mig på, sådan, fordi jeg synes, det er sjovt. Så derfor så må man gerne gøre det. Og jeg vil sige, at hvis du sidder med en tekst, altså netop det her med, hvorfor skal jeg læse de her to tekster? Det kan være, at den ene, det var en tekst til sådan mere generelt, hvad er dannelse for noget i det hele taget? Hvornår taler vi om dannelse? Vi har demokratisk dannelse, vi har social dannelse, vi har masser af forskellige slags. Altså begrebet dannelse bliver jo brugt i mange sammenhænge. Og så kan det være, at den anden tekst har været mere noget omkring noget teori inden for det. Og det ved jeg ikke, hvordan, men man må have gjort sig nogle tanker om, hvorfor lige præcis de her to tekster. Ja. Så det er mere det, I kan spørge ind til. Og det kan hjælpe jer. Men det her, det er altså de her notatteknikker. Hvad er det, de skal? Og der kan være noget at gøre med, hvilken teksttype er det, og hvilket udseende. Og det kommer jeg lige tilbage til, fordi det er også noget at gøre med, at de typer og den udseende har, det er noget at gøre med, hvordan vi hver især husker. Og det er helt individuelt. Så de ting, jeg præsenterer lige nu her om et øjeblik, det vil være ting, som når jeg siger om det, ved jeg godt, for det gør jeg i forvejen. Og der kan også være ting, som I måske ikke har prøvet før, og afprøve at finde ud af. Det går slet ikke. Så, men vi kommer altså også ind på det senere. Det her, det er, hvad man kalder kolonnenotater. Kender I dem? Kolonnenotater, de kan være, de fleste, de er 2 kolonner, men de kan altså også være flere. I denne her, der er det omkring Gisela-sagaen, det er, omkring digtning, som den her er taget fra. Det er noget omkring, noget kernestof, som er fra, og som kan bruges. Den her bliver brugt af en underviser. Og det vil sige, at man ser på kapitel 4, man finder ud af, okay, det første, det er indhold. Det handler om den her kernestoffet, som er den her saga, og så er der noget sekundær litteratur. Og det omfang, det er cirka 9 timer, som man bruger på det. Og der er nogle særlige fokuspunkter, og der er væsentlige arbejdsformer. Så det er sådan nogle ting, som er de faglige mål, hvad det er, man skal kunne som studerende eller som elev, og hvad er det så, der er, hvordan foregår det, hvordan arbejder man i det her. Og så kan man sige, jamen, hvordan kan jeg bruge det i mine ting. Jamen, for eksempel at sige, jamen, det kunne være at skrive det op, jamen, første kapitel, hvad handler det om, og helt kort skrive det ned. Så har man den ene side, hvor at man har en overskrift, og den anden helt kort, hvad omhandler den her overskrift, hvad er det, jeg får at vide her. Og det kan man bruge, man kan også bruge det ved, og det kommer vi til at se senere også, ved at bruge flere kolonner,
Det kunne for eksempel være forskellige teorier, igen hvis vi vender tilbage til nogle af de pædagogiske teorier, som I bliver præsenteret for. Hvad mener Piaget, hvad mener Vygotsky, hvad mener Brünner og nogle af de her store tænkere, og hvor adskiller de sig hen, hvor de ens, og hvor de adskiller sig. Og på den måde, så kan man hurtigt få et overblik over, hvor hører de forskellige ting. Så det er altså en af de ting, som man kan gøre. Og det vil sige, at det her, det er for at få en systematik, for at få mere et overblik, som kan hjælpe en, og som man kan bruge bagefter også. Så er der sådan noget som det her. Og det er jo sådan noget som tegninger og grafik og alt muligt. Og det er omkring glukose, og hvordan glukose det bliver omdannet. Og det her, det er fra en tekst, som er blevet brugt på DTU. Det vil sige, at det hjælper til en forståelse af nogle bestemte begreber, nogle bestemte formler, kunne det være, så man både bruger tekst og billede i det her med at kunne forstå. Man bruger også til dels farver for at kunne fremhæve ting også. Og hvis vi kigger på den næste, så er det her med, at noter i undervisningen, det er der tit, hvor jeg hører om, nogle de spørger deres underviser, må jeg optage, og det vil de fleste undervisere sige nej til. Også selvom at man egentlig aldrig nogensinde kunne finde på at gøre noget med de her optagelser. Men noget af det, som man har, det er for eksempel, at man egentlig tænker over, hvad er det for noget, som lektionen den byder på? Hvad er det for nogle ting, som vi skal tale sammen om i dag? Og allerede før man egentlig går i gang med at være til undervisningen, så får skrevet nogle af de nøgleord op, som fremstår i undervisningsplanen. Fordi så har man nogle af de ord, som man næsten med sikkerhed ved, at undervisningen vil komme ind på. Og det kan hjælpe en i gang med netop det her med, at at få skrevet nogle ting, nogle noter ned, som man kan bruge. En anden ting, som man også kan gøre, det er, der er jo nogen, de udleverer PowerPoints, eller de her slides, som man nu har, hvor man så kan skrive på løbende. Og det er der mange, der rigtig godt kan lide. Men der er rigtig mange, der synes, det er svært at skrive noter, samtidig med at man skal lytte. Så noget af det, som der er, det er, at og så vender vi tilbage til den her med at overblikslæse. At vi siger, lad være med at komme, eller undgå det i hvert fald. Man kan ikke nå at læse alt, og man kan heller ikke være lige forberedt til alt. Men man kan i hvert fald lige følge op på, hvad er det teksten den handler om, hvor lang er den, hvad det er for nogle overskrifter der er, og så videre. Så man ved, hvad det er, at man kommer til at tale om i undervisningen. Eller arbejde med i undervisningen. Så kommer vi på den her med brainstorm og forskellen på brainstorm og på mindmap. En brainstorm, det er, at man får så mange delelementer med i et emne som overhovedet muligt. Det vil sige, at man sætter sig simpelthen ned, og hvis jeg siger ordet station til jer, så skal I skrive om alt det, I kommer i tanker om i det øjeblik, I hører ordet station. For at gøre det mere aktuelt for jer, jamen så kunne det være pædagogik. Og så kunne I skrive alt det ned, som I overhovedet kan komme i tanker om inden for et vist stykke tid. Det her vil altid være et udviklende arbejdsområde. Ja. Jeg ved ikke, om det er det samme, men vores lærer har brugt det der med renskrivning i 5 minutter. Er det noget af det samme? Nej, det er det. Det her, det er en skitse, som man kan bruge. Det vil sige, at du løbende, for eksempel før du går ind til en undervisningstime, eller før du læser en tekst, så skriver du alt om hvad kommer du til at tænke på, når du hører de
Okay, så det er på den måde. Ja, så skulle vi sådan non-stop skrive i 5 minutter. Via et eller andet sådan emne eller et billede. Men skulle det være sammenhængende skrift, eller skulle Nej, det skulle bare være, altså du ved, det skulle bare være ord, begreber. Alle de tanker, der poppede op i ens hoved. Ja. Så hvis man tænkte så skulle man skrive eller et eller andet, så man ligesom øvede sig i det der med at bare... Altså, og bare komme i gang med at skrive. Ja, og også fordi og så forstærkede hjernen, at det der med, at hvis man har den her stopklods, at så sætter man skriver tænker så skriver man hvis det lige pludselig så vil der komme noget frem. Ikke? Ja, og det er også, det er der nogle teorier, man kalder det en proces. Det var bare, det var også lidt af det samme som det der. Altså man kan sige, at det er ikke helt det samme. Det her, det er hvor, at du egentlig, har et emneområde, og ud fra det, der skriver du så nogle af de ting, som du ved, eller måske ved. Ja, det er ikke så meget, jeg vidste godt, hvad det brainstorming var, så det var mere, om det var sådan det samme, ting, at gøre til det. Jamen, den opgave, som du har fået, tror jeg har haft et fokus på, at du egentlig skulle komme i gang med at skrive. Ja. Det er hvor, at du egentlig skal komme i gang med at finde ud af, hvad ved jeg. Og når du så har været igennem en periode, så kan du tilføje flere ting nu. Så du hele tiden ser det som sådan en udviklingsproces. Ja. Vi lavede også flere forskellige skriveteknikker, og grunden for det var for at finde ud af, hvad var vores måde at komme i gang med at skrive på. Ja, og det er også, altså det er jo som en optakt til det. Men det kan, ja, okay, på den måde, det er til at komme i gang med at skrive. Ja, okay. Ja. Men det er rigtigt, det er, og det, der er nogen, der bruger det til det. Personligt så bruger jeg at indtale, altså kursmentals lyd til tekst, og bruger det på den måde. Og det er jo, hvad man synes er bedst. Jeg har svært ved at sætte mig ned og så bare skrive alt, hvad jeg tænker. Men sådan er det. Sådan er vi forskellige. Men det er også, men for nogen, der virker metoden rigtig godt. Den næste, det er sådan mere mindmappen. Og det kan man sige, det er en struktureret brainstorm. Det vil sige, det er her, hvor man begynder at inddele, hvor brainstorm, det er simpelthen, at man, altså nærmest som det er, at man simpelthen bare tænker ud af boksen og tænker på alt i et stort rum. Denne her, der begynder man egentlig at ordne det. Det vil sige, at det kan være, at man har forskellige områder. For eksempel, hvis vi nu siger pædagogiske teorier her, jamen så har du Piaget her, Brunner her. Hvem har I for øjeblikket? Hvem har I inden for pædagogiske? Hvad har I talt om? Dannelse? Ja. Ja. Så det kunne være nogle af dem her, som der ligesom er. Og de her, de kan blive ved med at vokse. Og noget af det, som de kan være rigtig gode til, det er at hænge op. Og så hele tiden føre nye ting på. Jeg har nogen, som kommer hos mig, og som er i gang med, når de for eksempel er i gang med deres afsluttende opgaver. Det kan være deres bachelor, eller det kan være en af delopgaverne. Jamen, hvordan det her er med, at de hele tiden, hvad er det, jeg skal bruge, hvad er det, jeg ved, hvor er det, at jeg kan gå hen, hvor er det, jeg ikke skal hen. Alle de her forskellige ting, som ligesom kan have indflydelse på ens skriveproces. Så denne her, det er altså også, jeg skal nok vise jer nogle eksempler på det på et senere tidspunkt. Og de her, de er netop til at vise os den tankeproces, som vi er i gang med. Plus så er det de her nøgleord, vi kunne også kalde dem fagbegreber, centrale ord, som I egentlig skal kunne bruge, og som I skal kunne have et indblik i, hvad det betyder. Og så giver det selvfølgelig det her overblik. I får det mere ordnet end noget andet. Ja. Så er der denne her, og det er måske noget, I
kender til. Det er især med de nye tegneprogrammer, så er det her sketchnote, det er kommet for alvor ind. Hvor den, jeg viste før, de er meget med tekst, og så med nogle illustrationer. Så er det her illustrationer med tekst. Og så er der nogen, de lader sig stoppe af at ikke at kunne tegne. Jeg kan ikke tegne. Jeg er håbløs til det. Så det er et testeksperiment for det meste med mig. Men jeg gør det nogle gange, fordi det kan være med til at visualisere nogle ting, som er rigtig, rigtig gode. Og hvis man først kan give slip på, at det ikke ligner, man godt ved godt selv, hvad det ligner, men så kan man ligesom få det til at fungere på en anden måde. Så der er altså nogle ting, som er rigtig gode i de her sketchnotes. Yes. Det ene mindmap, det er mere det er to forskellige måder at ordne ting på. Altså hvis du for eksempel har det her, så er det denne her, det er en sketchnote over revolutionen inden for visuel tænkning. Og det vil sige, at man har simpelthen sat de ting op, som ligesom kan påvirke og kan gøre det, at vi tænker visuelt. Og hvordan kan vi gøre det? Og det er jo selvfølgelig kommet ind efterhånden, som at vi har fået de her forskellige devices, forskellige redskaber til at kunne få billeder og lyd, video, alt muligt med i en sammenhængende, altså til at indgå i en sammenhængende funktion. Så det er det her med at kunne ikke kun bruge ord, men kunne bruge billeder til at visualisere det, som du tænker. Din mindmap, den er meget, meget større. Den breder sig ud, og den kan blive bredt. Det kan det her selvfølgelig også godt gøre. Du kan også godt sætte tegninger ind i din mindmap. Men der er det mere at få de forskellige grene, der er inden for et emne. Det kunne for eksempel være, hvis vi tager dannelse, som nogen har læst. Har I alle sammen haft en dannelse her? Ja. Så hvad er? Det kunne være, den ene kunne være definitionen af dannelse. Hvem har nogle definitioner? Er der forskellige definitioner på dannelse? Det er der jo afhængig af, hvilken perioder vi går ind i. Altså i rationalismens tegn, jamen, så tænker man jo mere fornuftigt og har mere det som et opløftet, mens at hvis vi tænker mere i oplysningstiden for eksempel, så vil det være en anden form for dannelse, vi talte om der. Hvis vi taler skole, jamen, så går vi fra, at man skal stå op og recitere ting til egentlig, at man skal arbejde med tingene. Det er jo kommet meget mere med ind i vores pædagogik i dag. Så de der afhængige af, så der kunne være en retning med forskellige begrebsafklaringer for, hvad dannelse er. Men vi kunne også have et område, som så går mere over i nogle af de forskellige, inden for de forskellige genrer, vi har dannelse. Det kunne være for eksempel demokratisk dannelse. Jamen, hvad betyder det i Danmark? Og betyder det noget andet andre steder? Så du har sådan nogle områder, hvor du egentlig får de centrale ord. Det kan være nøgleord, det kan være fagbegreber, som du ligesom kan få et overblik over. Og hele tiden ved, okay, når jeg taler om det ord, for eksempel demokratisk dannelse, jamen, så taler jeg om for eksempel, hvis vi tager det i folkeskolens paragraf, jamen så er det noget at gøre med at kunne være en aktiv medborger. Okay? Så vi får de her begreber og begrebsafklaringer meget hurtigt. Det er totalt personligt. Det kan en mindmap også være, men den kan også være med til at strukturere for mange. Man kan også bruge den i en gruppe for eksempel. Men så det her, der skal man virkelig være enige om, hvad de forskellige ting, de bruger. Det her det er en meget mere personlig måde
at fordi hvis du så mine tændstiksmænd, altså så ved jeg godt selv, hvad de gør. Men det kan godt være, at du vil være i tvivl om, hvad de skal forestille. Okay? Så vi bruger de her noter på meget forskellige måder. Var det en forklaring til forskellen? Så det her, det er altså det her med, som I kan se, jamen egentlig så selvfølgelig bruger vi skrift, men vi bruger altså også de her tegninger rigtig meget. Og der er nogen, der er super dygtige til det. Det er ikke så lang tid siden, jeg var på en konference, hvor der var en, jeg tror stort set alle hendes ting, de var lavet på sådan nogle måder her. Så er der de sidste ting, som jeg lige vil sige, og det er de her 7 trin, som ligesom er omdrejningspunkterne, når vi taler om notatteknikker. Og hvad hedder det? Og der er de her, skal jeg lige se her. Der er forberedelsen. Det vil sige, at forberedelsen den går på, at man aktiverer de ting, der ligesom sker i vores hjerne. Hvad ved jeg i forvejen? Hvad er det, jeg skal bruge? Hvor er det, jeg skal hen af? I det her, der er også, hvad er det, jeg lytter og læser mig til? Hvad er det, jeg kan tilføje mine noter? Hvad er det nu, jeg ved? Så noter, det er noget, der hele tiden kan udvikle sig. Selvfølgelig er der de mere stationære noter, eller de her begrænsede noter, som er omkring vores tekster, hvad de handler om. Men hvis vi taler om vores viden, så vil I, hvis I startede med at lave en mindmap, og I starter på jeres studie, til I er færdige, så vil I simpelthen se et træ, der vokser kæmpestort. Fordi der vil komme mere og mere på, og det vil blive mere og mere detaljeret. Det er også noget med at vurdere ind i, hvad er det, der er vigtigt? Hvad er det for nogle ting, jeg skal bruge, når jeg nu får sådan en type opgave, eller når jeg nu får sådan en, er interesseret i at gå den vej. Så koncentrerer det. Det vil sige, at man egentlig kan få mange ting ned på relativt kort plads. Altså det her med, at vi kan ikke huske i lange sætninger. Vi kan ikke huske vi husker i billeder, og vi husker i korte ord, eller ord eller korte sætninger. Så det her med at koncentrere vores viden, og gøre den mere kortfattet og præcis. Det er også kunsten, men det er altså også en af de ting, det er. Så er der det her med selve det at notere. At notere, der skal vi jo også kunne gøre det, at vi skal gøre det på en sådan måde, så det bliver læsbart og forståeligt for os selv bagefter. Det vil sige, det nytter jo ikke noget, vi sidder og skriver noget, som når vi går tilbage om 2 uger, så forstår vi ikke, hvad det er, vi har skrevet. Så det skal altså være noget, som på en eller anden måde hjælper os, når vi skal bruge de her noter. Så kan vi bruge dem til at efterbehandle. Det vil sige, at vi kan bruge dem til at sige, okay, hvad ved jeg nu? Hvad er det for nogle ting, som de her noter, de kan fortælle mig? Om det er markennoter, eller om det er noter i et mindmap, eller det er kolonnenoter, eller hvad det er. Og så kan vi egentlig gøre det, at vi kan aktivere det. Det vil sige, at vi skal egentlig have en systematik for det, så vi ved, hvor vi skal gå hen. Både er der noget, der bliver aktiveret mentalt, men vi har heldigvis også computeren i dag til at aktivere. Og der er det rigtig vigtigt at finde ud af, hvordan laver jeg et arkiveringssystem, der kan hjælpe mig med at huske mine noter, og hvordan jeg finder dem. Det nytter ikke. Altså jeg har lige haft en studerende, som kom, og den ene, altså han har 500 dokumenter, og det første hedder 1, det sidste, det hedder 502. Han har jo en jordisk chance for at huske de her ting. Så det er et kæmpe oplevelsesarbejde. Og det er det, I skal prøve at tænke